Claus! Hvad sker der? Hvad sker der? Kom med! Kan du se dig, mand? Lige måde. Hvad sker der også? Kom med! Godmorgen, god aften og goddag. Mr. Buddy. Don't kill me, Mr. Buddy. Mr. Buddy, jeg skal vokse for fanden, ikke? Jeg har ikke bestilt mad endnu. Du har ikke bestilt mad? Nej, jeg tør sgu da ikke, men hvad? Du vil kvæle mig sidst, ikke? På grund af det der vegetar, ikke? Ja, selvfølgelig vil jeg kvæle dig, men der er ikke nogen, der serverer ukrudt til en mand. Fanden, mand. Du skal sgu da gøre det. Det er rigtigt, mand. Hvad fuck er det her for et hul? Ej, come on, men Trina tager halvdelen. Hvad fuck er det her for en sofa? Har hun også taget den, eller hvad? Hun har taget den gamle. Det der, det er den gamle. Hvorfor sidder du der? Kom herop, mand. Altså, hvad? Har du lige gjort rent noget? Nej. Nej, jeg tænker på Oscar til det. Ja, det var sjovt sagt. Ja, ikke? Hvad får Oscar til det? Oscar au pair. Oscar er bare ked af det med det der au pair. Der piger, ikke? Hvilke au pair? Dem har jeg aldrig hørt om. Nå ja, hvad er det for noget? Er der ikke noget med nogen per? Han siger der noget med nogle au pair. Men Jamie snakker så tit, så... Jamen, snakker. Okay, Oscar, vi siger det. Hvordan går det med jer, gutter? Hvordan det går med os? Jamen, det går rigtig godt, men det er ikke derfor, vi er her jo. Hvordan gik Thailand? Kom og fortæl os om det. Hvordan gik Thailand? Altså, hvordan gik det med dig, gutter? Du slipper ikke ud af den her. Kom, fortæl. Fortæl om Thailand. Ja, okay, så vi tog til Thailand. På grund af, du ved, brud, der skulle have et eller andet pauserum, og så tænkte jeg Thailand, hey, jeg kan godt lide de asiatiske damer, ikke? Ligesom Oscar. Kan vi asiatiske damer? Nej, jeg kan ikke lide asiatiske damer. Fortsæt mig bare. Okay, så jeg er dernede. Jeg har lidt penge. Ikke det store, men du var alt er billigt dernede, så det er en hel masse penge alligevel, ikke? Så jeg fyrer den af. Fester, lidt stoffer, damer hver dag, ikke? Så tager jeg en aften, tager sådan en dame med hjem. Virkelig smuk. Finder så ud af, at hun er sådan ladyboy der. Hvad? Ja, hun har en tissemand. Og så hvad fanden, ikke? Men, altså, den aften tænkte jeg, hey, i stedet for at jeg knipper ladyboyen, altså hvis hun knipper mig. Så det gjorde hun, og det var på en eller anden måde magisk. Og så jeg fik det i mit hoved, at måske det, jeg gerne ville, var at være sådan en asiatisk ladyboy og prøve det. Så ugen efter lavede jeg sådan en annonce, hvor jeg lavede efter en fyr, lignende mig, få ham til at komme over og knippe mig. Så bliver jeg afhængig af det. Ugen efter, så tænker jeg vil kontakte et par andre fyre i min alder, for at komme og knippe mig. Nogle af dem betaler altså. Og de kommer og knipper mig. Og så får jeg det i mit hoved, at det måske jeg egentlig ville, var at have sådan en asiatisk ladyboy overvære, at jeg bliver knippet af de her mænd. Det sker så. Jeg bliver knippet, og hun sidder der, kigger mig i øjnene, mens jeg kigger hende i øjnene. Og jeg tænker til mig selv, jeg er hende, og jeg knipper mig. Du ved, hvad jeg mener, Oscar, ikke? Altså, slut det. Du får en øl. Altså, hvad fuck skete der lige der? Altså, det var sgu da helt absurd, det der var det ikke. Det var fucking mærkeligt.
fortalte jo egentlig bare om sin tur til Thailand, egentlig. Altså, jeg synes ikke, det var... Du synes ikke, det var mærkeligt, eller hvad? Om at han har haft en tur til Thailand og har gjort, hvad han har gjort? Nej, det synes jeg faktisk ikke er mærkeligt. Han er lige gået fra sin kone. De er lige gået fra hinanden. Det er klart, der sker noget i et menneske. Man skal udfolde sig. Udvikle. Nye horisont. Man bliver sgu sig selv. Så går han fra kvinde til mand, eller hvad? Det skulle da ikke... Altså, det er jo på ingen måde mandligt, eller... Hvad mener du med mandligt? Altså... Helt seriøst, du sidder der og har en ørering i begge ører og sådan noget, ikke? Det er jo noget mest feminine, du overhovedet kan, og så sidder du her og snakker om mandligt. Hvad snakker du om? Det skulle da bare... Mode. Mode? Hvad tror du er en rapper for New York? Prøv, det jeg siger, det er, at... Det er jo ikke det Gud har skabt os til. Ja, han har jo skabt Adam og Eva. Så du begynder også at blande Gud ind i det her. Ikke? Altså, nej, det kan du fandme ikke. Fandme godt. Olive. Ej, sådan helt seriøst. Har I set malerierne i kirkerne? Fuck, snakker du? Prøv, altså, det jeg mener er bare... Okay. Han skal selvfølgelig bare gøre, hvad han har lyst til. Ja. Altså, det, selvfølgelig. Ja. Men han skal bare... Altså, han skal ikke komme her og bøsse rundt om mig. Jeg skal ikke bøsse rundt om dig. Ja. Sådan helt seriøst. Altså, er det virkelig den ærlige mening, han skal komme og bøsse rundt om mig? Altså, what the fuck? Han må gøre sit, men så må han skulle gøre det i privaten, altså. Hvorfor skal jeg blande sig ind i det? Jeg tror godt, jeg kunne bolde en ladyboy. Hvad snakker du om? Ej, tænk lige over det. For at give en hotdog, så skal du også ligesom kunne modtage en hotdog. Ikke? Altså medmindre man er til krasser. Eller tænker jeg på donuts lige nu. Altså i hvert fald, jeg matchede med en ladyboy på Tinder, og der tænker jeg sådan til mig selv, altså, hvis en mand er en dame, og en dame er en mand, hvem skal man så ligesom være sammen med? Og, altså, det er jo ligegyldigt. Er det ikke det? Prøv, uanset hvad jeg gør, så synes jeg faktisk, at det var rimelig modigt. Jeg synes, det var modigt gjort. Ja. Modigt sagt. Men jeg har også noget, jeg gerne vil sige. Jeg er homo. Ja, selvfølgelig er det homoseksuelt. Altså, han boller jo en mand. Det er ikke det, vi ikke forstår. Altså, der er lige gået. Altså, den er ikke grøn. Også, men det går. Ikke? Altså, er det... Fortæl han sin au pair-historie, eller hvad? Jeg er homoseksuel. Alle! Ja, der kører. Hvad så, mand? De er hele tiden forsinket. Jeg kommer ikke for sent. Jeg sagde det først, vi kom. Nej, mand. Okay. Kold øl. Ja, tak. Har du Okay. hørt om hans tur til Thailand? Bum, bum, bum. Der er jo din au pair-pige, ikke? Okay, tur til Thailand på Perpier. Ja. Ja, der er ikke noget med nogle papir. Der er en tur til Thailand her. Ja. Ja. Jamen, altså... Jamen, vi bliver sat ned, og vi spørger, om han tur til Thailand, og så begynder han lige pludselig at snakke om, at han har været sammen med en masse piger, men en af dem var ikke en pige. Altså, det var en mand, en ladyboy, og det kunne han så sygt godt lide, så nu vil han gerne selv være en ladyboy, eller han vil gerne være sammen med sig selv. Jeg forstod slet ikke, det var... Var det ikke nogen det, eller hvad? Altså, det lyder lige præcis som den der serie, han sidder og binger hele tiden. Hvad snakker du om? Vi så et afsnit sammen, at det er en serie, der hedder White Lotus, og der siger han lige præcis det samme. Om at et eller andet med en oplevelse, og nu føler han, at han også vil være en ladyboy. Hvad? I ved sgu da godt, hvordan Jamie er. Altså, så han fuckede bare med os, eller hvad? Jeg mener stadigvæk det, jeg sagde. Alt. Jeg mener det. Ja, altså, det ved vi sgu da godt. Jeg ved ikke godt. Hvad er det, I godt ved? Den er ikke kold, men det går nok.
sådan en Oscar-sodavand der. Nej, jeg vil gerne lige høre, hvad I godt ved. Hvad er det, mener du? Jeg tror lige, jeg smutter og ryger en cigaret. Hurtigt. Det er det simpelthen for. Hvad, Alex, hvad har du Jeg har fortalt ikke sagt noget. Jimmy, der er ikke nogen... Jamie er til mænd. Det vidste vi godt, ikke, eller? Ja. Yeah. Du siger, det vidste vi godt, og du siger, det vidste vi godt. Har I hele tiden vidst det? Hvorfor fanden er der ikke nogen, der har sagt noget? Det er jo ikke noget, man bare lige siger. Jeg vidste det. Jeg vidste det i lang tid.